der er noget syret i, at det lykkedes os at slippe afsted med at lave tegnefilm til børn med nøjagtigt de samme dyr, som dem, vi spiser. Virker det ikke unødvendigt? Eller det var mig, altså. Det er tegnefilm for helvede. Hvorfor tegner der nogle frakler, nogle harfelaffer og nogle fantasidyr? Hvorfor skal børnene forælde sig i det, vi skal have til aftensmad? De virker fuldstændig væk fra vinduet. Altså, kom unger, så er der Disneys juleshow. Så skal vi kraftedeme se Rip, Rap og Rumtyr Snebold efter Anders Ant. Det er pisse hyggeligt. Vi er lige 20 minutter senere. Så unger, sluk på det tegnefilm. Nu skal vi ind og an. Altså, det, vi er jo alle sammen blevet følelsesmæssigt helt fucked up, jo. Vi er alle sammen bare vokset op i den her bevidsthed, bare som børn, bare sidde der i øjenhøjde med det der forkullede lige af en anden, og bare tænke, hold kæft, mand, de fik sgu da has på onkel Anders der til sidst, og ens forældre er sådan lidt, så skal du se, hvad vi har gjort ved Gurle Gris herovre, du.